skal ned og se Rasmus Walter! Og vi glæder os! Ja, jeg skal med! Og hende her, Patricia! Der kommer Ida Hej! Og så kommer der i fjernsynet! Ja, så står jeg her med Rasmus Walter. Og Rasmus, hvordan har det været her de sidste par timer i Solrødcentret? Det har været hyggeligt. Vi har været over at spise på en restaurant herovre. Italiensk restaurant. Ja. Fået lige, hvad vi ville have fra menuen. Der var både rejecocktail til forret og alt muligt. Så vi er blevet forkælet. Indtil videre er vi meget glade for at være her. Hvad sker der for intervieweren? Ja, nej, det klipper vi lige. Nej, det er sådan, man skal have med. Nå, okay. Det er sjovt. Ærlighed, det er sjovere end alt andet. Okay, så at jeg bare lægger i gang. vi lægger dæk. Hvordan havde du det med de her opvarmning, vi havde skaffet til dig fra Solrød Amatørscene? Jeg var glad. Igen sad vi over på den italienske restaurant, der alt er meget centreret omkring den italienske restaurant. Hvad hedder den egentlig? Dantes. Jeg kan ikke se, hvad der står. Det er også meget. Kunne jeg få dig til at sige det ind, at du har spist på Dantes? På Dantes. Jeg har spist på Dantes. Det har vi alle sammen. Det har alle Solrød på et eller andet tidspunkt. Ja. Men der sad vi også og kunne både se og høre opvarmning, som du kalder dem, Solrøds amatørscene. Jeg synes, det var meget imponerende. Altså, jeg bliver sgu altid glad, når der står glade. De var meget glade, vil jeg sige. Og meget udadvendte i forhold til mig. Meget indadvendt. Nej, jeg synes, de var dygtige. Jeg var lidt skræmt. På et tidspunkt var der en mand i noget Dracula-tøj. Det forstod jeg ikke helt. Men ellers synes jeg var ret godt med. Har du noget, du godt vil sige til Solrødborgerne, der kommer i dag? Har du et eller andet, du godt vil sige til dem her inden koncerten? Fordi så er det nu. Altså, der er en, der lige har fortalt mig, at Solrød er det sted i Danmark, hvor der bor flest millionærer per indbygger. Så hvis det er sandt, så bring your money! Ja, fordi det skal også lige nævnes, at der faktisk også starter udsalg i dag. Så det var. Det behøver jeg slet ikke, for de har masser af penge. De behøver overhovedet ikke sætte tingene ned. Tak skal du have. Nej, tak skal du have. Jamen, det var så lidt. Men jeg glæder mig. Som du jo nok kan se, går vi to ikke længere på den samme vej. Denne gang er jeg gået, for ikke at vende mig. Som du jo nok kan forstå, har jeg ikke mere at fortælle dig. Du kan sige hvad du vil, men hvorfor siger du det ikke som det er? Du er som du er, så upræcis, så langt fra ikke en smule mere. Alt det du kommer fra, alt det du løber mod, det du løber mod. Ja, det er så endeløst, ja, det er så endeløst, ja, det er så endeløst, ja, det er så endeløst. Skiftende humør, og kaster mig rundt, men aldrig grebet mig igen. Jeg er blevet en smule skør, ved ikke præcis hvornår og hvordan. Hvor langt skal du gå, for du så kigger lidt på de runerne. Men dine skyer er grå, men dine øjne er tomme, dine dage er blå. Du er som du er, så upræcis, så langt fra ikke en smule mere.